Trafikmiljøet i Aarhus, Danmarks største transportcenter, i disse dage ved at blive bygget færdig i Vestbyen. Når det omfattende byggeri står færdigt, vil langt færre lastbiler belaste bytrafikken, men først skal de sidste sten sættes. Her løftes endnu et betonelement på plads og fæstnes som et i en lang række, der hastigt bliver længere. Vi monterer ca. 25 om dagen, og der skal en del til hernede, fordi vi skal montere 4.000 cirka hernede. Vi er ved Logistikparken i det vestlige Aarhus lige ved begyndelsen af Låsby-motorvejen. Her bygges Danmarks største transportcenter. Her fra den gule kran med betonelementerne til udkanten af byggepladsen er der omkring 1 kilometer. I fremtiden skal det afløse Danske Fragtmænd centralt her på Søren Frichsvej i Aarhus. En flytning, der betyder omkring 500 færre lastbiler igennem byen i døgnet. Lastbiler, der tidligere skulle omlæsses her ved centralen på Søren Frichsvej, dirigeres nemlig i fremtiden til det nye transportcenter. Antallet af transporter til os var stigende, og derfor var ønsket blandt andet for de omliggende beboere og den nærliggende skole, at vi fik den tunge trafik flyttet væk fra byen. De første haller er færdige og taget i brug. Her i Logistika Hvidevares lagerhal er der 345 meter fra ende til anden. I alt kommer transportcentret til at fylde 106.000 kvadratmeter. Et areal svarende til 800 parcelhuse, og det bliver Danmarks største af sin art. En stor byggeplads jo. Altså, vi har jo faktisk bygget på 22 hektar. Så bare det, at jeg skal gå rundt og lave tilsyn, det kræver, at jeg går 10 km om dagen cirka. I alt bliver der 245 læseramper, 4.000 kvadratmeter administration til en samlet pris af 400 millioner kroner. I morgen er der rejsegilde på endnu en af de store lagerhaller, men medarbejderne kunne i dag tage forskud på glæderne med en velfortjent hotdog midt i arbejdstiden. Og hele centret forventes at stå færdigbygget i foråret 2009.